Jeg ville have filmet, at jeg var Rosengård Center i dag. Jeg glemte alt om at filme. Gud. Ja. Køb lidt nyt tøj. Må vi hellere få prøvet lidt. Det var da meget cute. Det var da super cute. Jeg mangler kun at købe den i grå også. Jeg har den i sort, jeg har den i hvid. Nu har jeg den i lyserød pink. Ikke lyserød pink. Hvilket også... Altså, jeg har fundet ud af, at jeg har noget meget lyserød tøj, knap så meget pink. Jeg har lige købt dem her. For et stykke tid siden. På uger siden. 3-4 uger siden. Og så har jeg fået mig et par Air Max Plus. De skulle gerne komme i morgen. Og de er også i pink. Sort, hvid og pink. Og jeg vil nok også hellere få noget tøj, man kan på. Jeg kan kun lyse rød. Ja. De her kjoler, der synes jeg så bare ikke rigtigt. Man kan have trusser indenunder. Og så det er nogle trusser. Og behov går jeg jo sjældent med. Sådan det. Jeg kan jo godt lide den her. Jeg er ikke sikker på, at jeg må vise det. Men... Lige have nogen lakbehov eller laktop eller et eller andet. Sådan skulle der meget gænke. Shit. Hvor den var cute. Lige et par hvide jeans, og så sådan der i lyserød, som jeg har. Så bliver man super nuser. Hvorfor skal den være så træls? Sådan. Ja. Sådan det. Den må godt også købe, den her. Jeg vil godt lide. Jeg skal vist lige klippe det her mærke. Gud, der er slidt helt heroppe til. Gud, det er der på begge sider. Så står jeg bare og filmer den vej. Se. Hvor cuties. Jeg har ikke lavet den her. Og først en video i meget lang tid. Jeg er blevet røvforkælet af daddy med en masse lækre ting. Sko, det har jeg ønsket mig. Han gav også et bidrag til dem der, den jeg købte dem. Gud. Han er med hovedet. Nej, hvor vi glæder os at se dem her. Ja, tak. Gud. Hælde de lyserøde detaljer. Alt som min drømmesko lige nu er den her sko i helt hvid. Og så har den sådan noget babylyserødt her. Og den har jeg udsolgt overalt, og nu har jeg fundet dem et nummer for sort. Og overvejer kraftigt at købe dem et nummer for sort. Prøv lige se. Hvis lige ikke gør noget ved jointen. Sådan der. Så lidt af mærke lyser i stedet for gult.
Nej, hvor er de fine. Ej, min løv. Så skal vi lige finde ud af, om de også er lækre at gå i. Jeg bryder mig faktisk ikke om at gå i anden Air Max af en eller anden art. Deltino Air Max. Jeg har sart fødder, jeg har sart ryg.